Sammen. Det er den mandige her, og velkommen tilbage til endnu en super fed video lige her på min kanal. Oh yeah baby, i dag sidder jeg endnu en gang inde i Minecraft sammen med Komkeen. Hej Komkeen. Hey El, hvor er vi henne lige nu? Vi er, kan du ikke huske det? Det var her, hvor du døde til dragen sidste gang. Er det her, der ender mens over det hele? Det er her, der ender mens over det hele. Og jeg... Ah, men det er jo bare skønt. Jeg lukker dem heller. Jeg har placeret den der netter for, at du ikke falder ned og dør. Jeg prøver at gøre det her så børnesikkert og børnevenligt som muligt. Altså jeg tænkte, hvis jeg nu gør det her sikkert, så kan det være, at du ikke dør inden for de første 30 sekunder af videoen. Hvorfor er der huller i dit gulv her, så man kan falde ned og dø? Det er fordi, i dag, der skal vi lave en Enderman Farm. Og Enderman Farmen, den vil vi gerne bygge helt nede fra meget, meget lavt nede herinde. Og den måde, man kan gøre det på, det er, at man kan placere vand, for eksempel her. Og du kan placere lava herover. Det der så sker med blokken i midten, det er, at når lava og vand mødes, så laver de en stenblok. Og det vil sige, at det gør de hele vejen ned til, at mappet forsvinder for neden. Og så kan vi grave os ned og bare fortsætte derudad. Så jeg tænkte, det kan være med til her. Jeg har nogen, der er en lavaspand. Jeg forstår ingenting. Du forstår ingenting, men det skal nok give mening. Hvis du kommer herover i den nederste kist og tager en lavaspand og en vandspand. Jeg kan ikke være den nederste kist. Du skal bare tage en... Så placerer du lava her, nede i hullet dernede, hvis du kan komme til for den der. Good. Så tager like du din, this? Præcis. Oh, yeah. Så tager du din vandspand og gør det samme herover. Good. Oh yeah. Så sker der ingenting. Det er rigtig dejligt. Lad os så prøve at fjerne blokken i midten og se, hvad der sker. Oh my god, El. Det der, det er jo cray. Det er cray. Det der så skete var, at vandet gik lidt for hurtigt til, at det virkede. Ja, det kan jeg godt se. Så det kan godt være, at vi lige skal prøve igen, hvor den ikke er så hurtig. Lad os se, kan vi lige gøre sådan der. Ej, kom Kim, prøv at se. Hvordan? Hvad? Nej, vi gør sådan her, nu skal du se. Jeg tror, vi gør det herover. Så fjerner vi lige vandblokken herover. Bum. Men du kan godt se, den laver cobblestone hele vejen ned. Og den søjle, den skal vi bruge. Fordi så kan vi komme ned under øen. Det vil vi nemlig rigtig, rigtig gerne. Hvis du tager en ny lavaspand og placerer i det nye hul, jeg har lavet herover, så bliver det okay, altså det vil virkelig helt gerne. Ja. Yeah. Hvad skal jeg gøre med de tomme spande? Jamen, den kan du bare smide over i kisterne. Sådan der. Så lader vi lige lavaen ryge. Gerne så lige. Du skal, prøv nu, den lavaen skal stå der. Nu skal du skal lige slappe af, du. Nu skal vi lige lade lavaen komme langt nok ned. Og så når den er kommet rigtig langt nok ned, så placerer vi noget vand også. Vi skal lige lade den komme rigtig langt ned. Hvor skal jeg placere det her lava? Du skal ikke have mere lava, kom King. Du skal ikke... Nej! Nu stopper du. Skulle den ikke være? Der er ild i det. Nu stopper du, kom King. Er der mere lava? Lava er sjovt. Du skal ikke have mere lava. Jesus Christ, kom King. Lava er mega skægt. Du skal ikke have mere lava nu. Gør vi lige sådan der. Jeg skal svømme i den der lava. Du skal ikke svømme i den der. Jeg tror lige, vi giver den et par minutter til at komme helt ned, og så er vi tilbage lige om lidt, Komkeen. Oh yeah, baby. Okay, Komkeen. Jeg tror, lavaen er så langt ned, som den kan komme lige nu. Så det, der skal ske nu, det er, at du placerer vandet i åbningen her. Du skal ikke falde ned. Du skal ikke falde ned, Komkeen. Jeg gør det ikke, man. Jeg er ikke god til at... Du skal placere vand der. Jeg håber, du har mere vand. Der er mere vand i kassen her. Fedt, mand. Så placerer du bare. Er du klar? Ja. Nej, ikke det. Oh, nej. Jeg gjorde det forkert. Ja. Okay, og så fjerner vi... Der ryger bare vand ned der. Kom, der King! Stop så! Nu fjerner vi den her i midten. Prøv at se her. Det bliver vildt, det so der. So nice. Det vi skal nu... Det bliver fed. Det er, at vi skal grave hele vejen ned der. Jeg tror, den er helt nede nu. Nu sker der så det. At jeg mistede jo min diamanthakke sidste gang, og jeg har jo ikke fået en ny. Det vil sige, at det tager forholdsvis lang tid at fjerne den her obsidianblok, men det er jeg sikker på, det kan vi nok klare. Hvorfor mistede du din diamanthakke? Det var fordi, at jeg valgte at være solidarisk med dig. Da du valgte at dø i lava, jeg tænkte, ved du hvad, det skal jeg ikke stå helt alene med, så jeg dør da også bare i noget lava. Det lyder dumt, Edel. Ja, det er sådan, jeg husker det. Det lyder dumt. Kan du ikke gøre? Jeg har stadig min diamanthakke. Jeg vil bare ikke bruge den, før det bliver vigtigt. Ja, den er god med dig. Har du taget min diamanthakke? Det var min, jeg havde med hjemmefra. Han er god med dig. Han er god med dig, Komkeen.
Vi kommer aldrig igennem den her. Jo, den går i stykker lige. Kan vi overhovedet det? Ja, det kan vi godt. Den går bare i stykker. Det går bare meget langsomt. Kunne vi ikke bare grave os nedad i sand, gennem sandet? Og så ind for siden af? Nej, vi skal gøre sådan her. Sådan. Okay, så lukker vi lige. Kan vi gøre sådan? Vi fjerner lige den vandstream der. Good, good. Mit vand! Ja, den fjerner vi lige. Åh ja, det bliver også. Okay. Er klar? Så graver du da bare ned der, kom Keen. Jeg lover dig for, at jeg gør. Er du med? Jamen, jeg er lidt tvivl, om vi begge to kan stå der. Hvis du lige stopper. Jeg er lidt bange for. Ja, du gør bare sådan der. Jeg prøver, og jeg altså, kigger, på et tidspunkt. Jeg kigger herfra. Hvornår ved jeg, hvornår jeg ramte bunden, eller? Jeg prøver at komme med dig ned på den vandstream her, så kigger jeg lidt. Fordi jeg er lidt bange for, at altså på et eller andet tidspunkt, så tager jeg bare den sidste blok, og så er det slut. Du skal passe lidt på lige om snart. Du har vel en, hvad jeg kan se herfra, en 10 blok eller sådan noget. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Du kan flere? Du kan godt tage, eller prøv at tage to mere i hvert fald. Okay, du kan godt tage nogle flere. Måske to mere. Prøv at tage en. Der er masser tilbage. Nå, stop. Det er den sidste. Udenbart ligner den sidste herfra. Det er det da ikke. Der er i hvert fald en mere. Okay, er du sikker? Er det ikke? Nej, jeg er ikke helt sikker. Nej, okay. Så vil jeg lige... Okay, det kan faktisk godt... Jo, jeg tror, du er ret. Jeg tror, det er den næste sidste, du står på. Whoop! Sådan der. Okay, jeg kommer lige ned her. Nu skal vi se. Er der flere? Jeg tror godt, du kan fjerne den der også. Whoop. Så gør vi lige sådan her. Yes, sir. Hvor er det vigtigt. Sådan der. Nu gør vi lige sådan her. Jeg er bange her. Det kan jeg da godt forstå. Jeg tænker, vi gør sådan her. Bum, bum, bum. Fordi så kan vi rent faktisk komme op, hvis der. Hov, ja, det var ikke så smart, det der. Jeg redder dig, kom Kien. Save me. Sådan, så brug lige space en gang. Yes. Woohoo! Sådan. Så kan vi komme op. Super. Nu skal vi bare have nogle materialer med. Okay, vi skal hele vejen op og have materialer, kom Kien. Nu skal du bare følge mig. Ja, det bliver jeg så glad for, det der. Okay, gør du. Det er fedt, det her, mander. Nice. Vi kan godt lave en vandelevator snart, forhåbentlig. Så det her er en vandelevator. Vi har lige lavet en vandelevator. Vi kan lave sådan en, hvor vi slet ikke behøver at holde space ned, og det går endnu hurtigere. Det gør vi på et tidspunkt. Kan vi lave en, hvor man ikke dør i? Ja, vi kan prøve. Okay, det vi skal have nogle Ender Pearls med. Hvis du også tager lidt af dem. Jeg tager lidt hoppers. Det kan jeg love dig for, ja. Og en masse slabs skal vi bruge. Ja. Der er også kisten ovenover. Jeg tager lige lidt forskelligt med. Vi har okay mange ressourcer, vil jeg sige. Ja, men vi skal også godt derudad, jo. Oh my god. Sådan her. Og en minecart. Yes. Jeg tror, vi er nogenlunde good to go, så hvis vi går ned igen, Kopkin, så bliver det rigtig fedt, mand. Du skubber? L! Ja. Hvordan kunne du gøre det der? Jeg går lidt ud af vandstream og så ind igen, men pas på, at du ikke rører hele vejen ud over. Så er det. Very nice. Okay, ja, det lad os er lige too, se, man. Er det... Sådan vil vi ikke have den. Vi vil placere slappen, så der ikke kan spawne noget på. Og den måde, vi gør det på, det er... Der. Tænker, hvis vi har jeg den sådan... Jeg forstår overhovedet ikke, hvad der skal. Nej, man kan se. En slap, det er en halv blok. Hvis man placerer sådan en slap i den nedre halvdel af en fuld blok, så kan der ikke spawne noget på den. Det er smart. Det vi så skal nu... Men kan man selv ikke... Hvad siger du? Ja. Det vi kan skal... Kan man selv ikke sætte sænge sådan noget på den halve blok her nu? Nej. That's weird. Det vi skal i... Jeg tror bare, hvis vi laver den... Vi behøver ikke have den så bred her. Vi kan bare nøjes med at have tre blokke bred her. Og så fortsætte virkelig mange blok derudaf. Mindst 128. Vi skal så langt væk, at vi ikke kan se øen mere. Jamen, det er jo bare skønt. Ja, så hvis vi bare lige gør det her et godt stykke tid, så vender vi tilbage lige om snart, kom Kien. Og du må ikke dø! Du må ikke dø, mens! Oh, yeah. Ja, det er ikke. Det kan jeg aldrig finde på. Super. Så kom Kien, så er vi altså kommet herudaf. Vi kan slet ikke se øen mere. Den er fuldstændig væk. Ja, det skulle lige sige, men den er helt væk, øen. Den er mega væk. Det vi skal nu, det er, at vi skal bygge op. Fordi vi skal lave en Enderman farm, som er... Jeg kan ikke huske, hvor mange blokke det er, den helt præcis skal op. Men det kan vi jo slå op, fordi det er jo noget med Enderman, de kan falde så og så mange blokke, før de dør. Og der er det ret vigtigt, at vi rammer helt rigtigt. Okay. Fordi tricket er, at Endermanden skal falde ned på den blok, der står her med faklen på. Når den så står her,
så skal det være sådan, at du kun skal give den et enkelt slag med hånden, og så dør den. Det er smart. Så vi skal have den præcise, rigtige højde på. Den helt rigtige dybde. Ja, og det hele du. Så det vil jeg lige slå op. Du kan bare bygge lidt deroppe af, Kom Keen. Okay, vi er tilbage. Det der er sket, det er, at Kom Keen, han har smidt sin økse ned, så nu er jeg på vej op til at mænde den. Eller det er faktisk ikke en økse, det er en hakke. Og vi har fundet ud af, at vi skal 42 blokke op. Fordi så skulle det kunne efterlade endermanden med et halvt liv. Og det svarer til, hvis man giver den en flad, så dør den. Du skal 42 blokke op. Okay, Kom Keen, jeg prøver at hjælpe dig ned herfra. Nu skal... Jeg er fanget herop. Jeg har ikke nogen økse eller hakke eller noget som helst. Den tabte jeg. Jamen, jeg har den her. Men den hjælper ikke så meget på de her alligevel. Nu er du ned. Ja. Very nice. Au. Okay. Det der skal ske nu. Nu laver vi lige en platform her, som vi kan bruge til endermanden. Giv mig min hakke. Jamen, jeg skal lige have en ordentlig platform, som vi kan stå på, ikke? Åh nej, de må ikke dækkes til, de der, Kom Keen. Det gjorde jeg heller ikke. Det var du dækker dem her til, Kom Keen. Det må man ikke. Giv hakke. Nå, okay. Undskyld. Værsgo. Sådan der. Nu skal jeg hjælpe dig med dem her, mand? Ja, nu skal du passe på, at du ikke falder ned, ikke? Sådan der. Nu skal vi lave en stor platform, som endermændene kan falde, eller kan spawne på. Jeg håber lidt, at endermandfarm stadig virker på den måde, som jeg tror, de gør. Altså, jeg har læst, de ikke gør, men det vil jeg ikke sige, fordi så vil det ikke videoen. Ja, jeg tænkte nok. Men det er 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja, ja. Kæmpe platform her. Det bliver rigtig godt. Ej, men altså. Jeg tror, det bliver godt. Jesus Christ, en stor platform, mand. Ja, ja. Og lige om lidt skal vi til at lege med Enderpearls. Og det glæder jeg mig en lille smule til. Ja, men det er fordi... Når man kaster en enderpearl, en gang imellem spawner der det, der hedder en endermite. Det er sådan en lille underlig orm. Og den endermite, den er enderman helt vild med. Så det vi skal gøre, vi skal fange endermiten og putte den i en minevogn. Og så skal vi sørge for at placere den et sted heroppe, så endermanene ikke kan få den. Men de vil løbe efter den, og når de gør det, så falder de ned i hullet her, og så dør de. Det er mega nice. Det lyder fint. Det vil jeg gerne. Så nu skal vi bare finde ud af, hvor skal vi have vores endermite hen? Jeg tror, hvis vi... Hvordan kommer vi ned herfra, El? Jamen, der kan vi bruge en enderpearl, eller vi kan bruge noget vand til at komme ned. Det skal vi nok komme. Nu skal vi se. Vi vil gerne have... Kan vi lige have en blok her? Gør vi lige sådan der to blokke. For lige at lave et tag, hvor en enderman ikke vil kunne komme ind. Der vil den ikke kunne komme ind. Hvor? Skal den ikke kunne komme ind, så den kommer ned i hullet? Jo, men lige præcis der, hvor endermite'en er, der må den ikke kunne komme ind. Jeg vil sige, hvis jeg placerer endermite her. Har du nogen skinner med op? Nej. Åh, det er selvfølgelig lidt et problem. Nå, vi kan selvfølgelig også du bare... Du sagde ikke, jeg skulle tage skinner med! Jeg har altid sagt, du skulle tage skinner med, men vi kan selvfølgelig også bare tage en båd. Ved du hvad, vi laver en båd i stedet for. Vi fanger den med en båd. Vi fanger den med en båd, det er intet problem. Sådan det er også super. Det er mega godt, ikke? Jo, jeg glæder mig. Vi skal lige tage den her. Ja. Jeg tror, det bliver godt, Kom Keen. Lige om lidt, har du nogen enderpearls med? Ja, dem har jeg masser af. Fedt, mand. Det skal nok blive godt, der. Jamen, det er fordi, du godt miste lidt liv, når du bruger dem. Eller du mister liv. Okay, fedt. Det bliver du altså glad for. Det var bare skønt. Jamen, det er virkelig, virkelig godt. Spiser jeg lidt fisk i stedet for? Jeg gør det. Nu gør vi sådan her. Gør jeg det rigtigt? Ja, men det er bare ikke hver gang, der de spawner. Nu er jeg så kun to hjerter tilbage. Jamen, det var fedt. Så må du lige vente lidt. Ja, tak, mand. Okay. Så spiser jeg lidt fisk i stedet. Jeg gør det. Jeg ved ikke, om det her det er rigtigt, Kom Keen, men det finder vi ud af. Nu prøver jeg lige. Er der nogen endermite? Og jeg placerer lige min båd, så kan vi fange endermite, hvis der kommer en. Der er no nothing, El. Goddammit, endermite! Jeg prøver lige igen. Hvordan fanger man den så? Så vil den løbe efter os, den vil blive sur på os, og så skal vi bare løbe hen mod båden, og så skulle den gerne sidde fast i båden. Okay. Ja, det var bare skønt. Ja, det bliver jeg glad for. Jeg tager lige sværdet frem. Ja, god. Du må ikke slå den. Hvis der kommer en ind i mig, så må du ikke slå den. Nu er kun et hjert tilbage. Altså, vi skal lige have lidt mere liv, Kom Keen. Lige lidt mere liv.
præcis. Altså, hvordan ser sådan en endermite ud? Kan jeg kende den? Er du sikker på, at jeg kan kende den, når jeg ser den? Ja, det er sådan en lille orm, der er lilla. Kan ikke undgå den. Du er en lille orm, der er lilla. Ja, også det, men... Ja, ja. Purple worm. Kom nu, endermite! Åh, oh, nej. Den vil jeg altså ikke, nej. Kom nu, endermite! Er du sikker på, at de stadig findes? Ja, ja, de findes stadig. Slet ikke noget der. Kom så. Hvor er du henne, endermite? Hey, jeg bliver fanget en kompkin! Hvorfor kan jeg sejle på det her træ? Jamen, det er fordi, du er meget stærk. Det kan du sagtens. Det fungerer fint. På et eller andet tidspunkt, så finder vi en endermite kompkin. Det er 100. Det er 100, det. Jeg tror det altså ikke, Al. Jo, jo. Tror ikke, de findes mere. Jo, jo. Prøv, nu slår jeg det lige op, ikke også, kompkin? Og så er vi tilbage lige om lidt. Der var den! Kompkin, du har fundet den! Læg den herover mod båden. Ud af båden, kompkin. Ud af båden. Ud af båden. Hjælp! Shift! Tryk shift! Den er efter dig. Tryk shift! Au! Den er i båden. Den er efter mig. Den er har jeg gjort det? Du har gjort det, kompkin. Du har nu fanget den. Det, der skal ske nu, det er, at jeg skal prøve at sejle den. Du må også gerne prøve. Au! Så vi skal bider ind i båden. Ja, men den kan godt bide. Så det, der skal ske... Det er en mega nederen dyr at have sin båd. Ja. Det var derfor, det var ideelt, hvis du havde taget skinnerne med. Så kunne vi have brugt dem jo. Men dem havde glemt du lige i farten, jo. Au! Hold op med bid! Okay. Du... Ja, jeg prøver lige. Eller vil du prøve at sejle den over, eller skal jeg prøve at sejle den over? Jeg skal lige have flere hjerter, end jeg sejler noget som helst. Den bider helt vildt, den der. Okay. Den bider ikke mig, den er sur på dig. Hey, du skal ikke klumpe. Den bider dig. Den går med dig. Okay, og fordi det er en båd, så passer den ikke helt ind i det design, vi har her. Så vi må lige rette lidt til her. Det er jo skønt. Det er skønt. Ja, der er ikke noget bedre end det. Nej. Jeg er sikker på, at den også skal blive godt alligevel. Så det vi skal tage den der, så er den... Au, jeg faldt ned! Er du i live? Nej. Nej, kom King! Jeg døde. Jamen, ikke nok med det. Det værste skete, da du røg ned. Hvad skete? Da du røg ned, ikke? Så kom du så langt væk fra platformen, at der åbenbart kunne spawne Enderman. Og det første Enderman gjorde, det var at dræbe Endermiten. Nej, El, hvorfor? Det er forfærdeligt, det her, kom King. Kom, El, jeg kommer nu. Det er jeg glad for, fordi der er virkelig mange Enderman. Det er mine venner. Du må ikke gøre noget. What the hell, hvad der skete heroppe, El? Der er spawnet mega mange. Da du kom tilbage, så spawnede der sindssygt mange. Hvorfor har du gjort det her? Jeg var væk i 2 minutter. Det her, det er en Enderman farm, kom King. Men det er bare ikke helt sådan, den skal fungere. El, jeg var væk i 2 minutter, mand. Ja, jeg kan godt se det. Det er uheldigt. Det er uheldigt. Ved du hvad? Det jeg tror, jeg gør, jeg prøver at skylde dem ud over. Skal jeg ikke prøve det? Jo, prøv lige at skylde dem væk. Ja, nu slår de på mig. Jeg er meget... Det bryder mig altså ikke helt om. De kan ikke slå mig her. Så gør vi sådan her. Jeg fik en, El! Okay, mit vand... Indtil! Sådan. Jeg dræber løs nu. Oh. De hader min vand herovre. Ja, det kan jeg godt se. De kan virkelig ikke lide dit vand. Nej, det gør de ikke. Åh, det er en forkert vej. Prøv at den vej. Men døde de af det? De mister liv og vand i hvert fald. Okay. Jeg har ikke lige noget vand. Jeg prøver lige at placere noget her. Kom her. Okay, det er meget mystisk. I'm gonna murder you. Holy moly, mand. Enderman-katastrofen. Det tror jeg nok. Så nu bare lige slå på nogle af dem herovre. Jeg slår løs, mand. Ja, men det var mig, der skulle slå. Så, han der. Kom her, Enderman. Ej, der er en inde i huset! Nej, men det er fordi, inde i midten kan det godt være. Ej, hvor fedt. Det er en katastrofe, kompil. Der er snart ikke flere tilbage. Det er super. Jeg er meget glad for. Du skal bare kigge dem direkte i øjnene. Nej, men nogle gange er man nødt til at kigge lidt på dem, for at få dem herover, jo. Jo. Nu hisser de sig op. Ja, de er meget sure på os. Virkelig ikke fan også. De er meget utilfredse med, at vi laver det. Nej. Gå væk, Enderman.
Men det er et godt tegn for Enderman-farmen. Ja, ja. At der er så mange Enderman. Det kommer til at virke skide godt. Og nu får vi også flere Ender på, så vi kan få en ny Endermite. Væk, Enderman. Okay, jeg skubber nogle af dem ud over nu. Sådan der. Og den ses. Haha, jeg skubber en ud over. Så er der en gang kig. Så er der en super. Yes, vi gjorde det. Okay. Nu er det vigtigt, Gray. At vi gør det her super rigtigt. Ja, det er ikke nogen af de der huller til her, fordi så jeg bedre kunne være der. Bare lige det er så super. Havde du skinner med op? Jeg skulle have taget skinner med? Kom, Gray! Vi skal... Tak. Alright. Jeg er også en Minecraft. Super. Ja, kan vi det gøre. Vi ved jo ikke, hvor Endermiten spawner lige nu. Så hvis du bare placerer Minecraften et sted her... Prøv lige at gøre. Sådan der. Så kan den køre her. Så er det bare vigtigt, at vi fanger den. Og når vi har fanget den, så skal vi have den ind i indhakket her. Det bliver nemt. Ja, okay. Vi er klar til Endermite runde 2. Den her gang får vi den lige med. Kan du høre den? Den er der, okay. Over til minecarten. Over til minecarten, kom Kim. Den er mega sur. Okay, den er på sporet nu. Yes! Den er fik vi den? Fik den. Åh, jeg har for sindssygt til Minecraft. Det, arh, det der skal ske nu, det er, at vi skal sørge for, at den er helt lukket inde. Kan vi det? Kan vi... Okay. Den skal være sikker for Kom Keens, ja. Jeg tror, det vi gør. Uheld. Ah, er det klogt, det der? Lad os se. Sådan der. Super. Så gør vi sådan der. Bum. Så skal der være over her. Godt. Så den her burde være sådan rimelig sikker nu. Det, der sker nu, det er, at vi skal fjerne den der. Den blok her. Så endermandene, de burde se den her. Jeg tror måske, skal den der væk. Jeg er lidt usikker. Vi må prøve os lidt frem. Vi skal ændre mændene til at spawne. Jamen, det glæder jeg mig helt meget til. Og vi håber så, at når de spawner, så vil de løbe ind i indhakket her efter endermiten, og så falder de ned og dør. Hvordan? Hvad nu, hvis de står herover? Vil de så ikke bare sidde fast her? Sådan? Nej, jeg tror, når der er en direkte path over til dem som her, så vil de gå den vej. Og hvis ikke, så finder vi ud af, hvorfor. Okay. Men vi har vores endermite, så jeg tror sådan set, hvis vi to bevæger os ned med en vandstream, så håber jeg, at det virker. Nej, vi kan egentlig også bare bruge en enderpearl, Kom King. Hvordan bruger vi en enderpearl? Enderpearls bruges jo til at teleportere sig med, så hvis du står her og kaster enderpearlen direkte ned. Det vidste jeg ikke! På platformen. Der er endermans dernede, vel? Ja, jeg prøver lige at redde os. Au, den er mega styr... Den er stegt tosset, den der. Ja, jeg kan godt mærke det. Det er ikke så godt. Jeg tror, vi fik den. Så det, der sker nu, det er, at vi prøver lige at gå lidt væk her. Og så komme tilbage. Okay, der spawner Enderman deroppe nu, kan jeg se. Ja. Men de kan bare ikke rigtig finde Endermite. Det er lidt et problem. De er vilde med den der Endermite der. De burde track den. Det kan godt være, at vi lige skal lave lidt problemløsning her. Okay, der var nogen, der blev meget super der. Jeg prøver lige at se, kigge den direkte i øjnene. Jeg prøver lige at se, om jeg kan enderpearl det op, og så finde fejl. Nå, det kunne jeg så ikke. Dammit. El! Du skal ikke... Jeg dør! Hallo? Jeg dør! Kom her ud! Skub den ud! Jeg dør! Jeg prøver! Skub den ud, El! Er den død? Nej, okay, den teleporterer sig efter dig. Nej! Okay, den hoppede ud over. Den lavede selvmord. Thank goodness. Oh my god. Okay. Jeg er halvt hjertet tilbage. Vi er nødt til at komme derop igen, Kom Keen. Eller jeg kan i hvert fald lige... Vi kan prøve at gå derop og se, om vi kan finde ud af, hvad problemet er. Der er i hvert fald et problem. Ja. Så jeg tror... Hvordan gør vi det, uden at kigge den der enderman i øjnene? Jeg tror måske, hvis du bliver hernede, så hopper jeg lige op og kigger. Right. Okay, så planen er, at Kom Keen ikke skal være, fordi han ødelægger det hele. Nej, planen er bare, at vi skal have en dernede. Lige for... Sikre sig, at det går ordentligt til. Okay. Jeg kan ikke kigge derop uden at kigge nogen af dem direkte i øjnene. Jo. Okay, der er mange hop, kan jeg høre. Der er rigtig mange, kan man kigge. Ja. Okay.
Jeg nåede at redde mig selv ved at kaste enderpøl. Hold wallet! Du har taget en med, Nedal. Jeg har taget en ven med. Den slår, den er sur på dig. Jeg kan godt mærke det. Kom, Kie, slå på den! Jeg kan gøre det. Ah. Jeg gjorde det, jeg redde dig. Okay. Kom, Kie. I save you. Vi tager lige time out, og så er vi tilbage lige om lidt. Kom, Kie. Jeg er klar. Jeg har fikset farmen. Ja. Din farm, ja. Min farm? Ja, så hvis vi bare løber hen mod den, så farm? Kan du se den lige pludselig. Den er en lille smule større. Den virkede fint. What? Du, det gjorde den overhovedet fint, ikke. Da jeg forlod den. Der var ikke nogen endermænd, der ville ryge ned. De kunne ikke lide vores endermænd. Ender? Det er fordi, så kan endermænden ikke teleportere sig hen. Så lige snart vi går ind igennem vandet, så er vi totalt i sikkerhed. Det vælter ned med endermænden. Jeg har lavet en farm, du virker. Hvad er det her? Må jeg se? Hvad er der sket her? Prøv at se alle de endermænds der. Hvad sker der herinde? Så kan man lige tage sit svær. Oh my god, El. Prøv at se her. Jeg kan ikke høre noget fra endermænden. Så er der ikke spis, jeg kan kigge. Så kører den bare, du. Men hvad... Altså, jeg tror, hvis du trykker God. Escape options, og så music and sound, så skruer ned for hostile creatures, så kan du høre noget. Jesus Christ. Yeah. Done. Ja, de larmer. Jesus Christ, det var højt. Du kan prøve at se herom på den. Okay. Hvad siger du? Men er det... Altså, der... Jo. Det er bare en XP farm, ikke? Det er ikke... Altså, det er en XP farm. Jeg har lavet en kiste her, hvor alle enderpersoner er ind. Der er bare ikke plads til så mange. hvad bruger man til at teleportere dig rundt med? Du kan også bruge dem i... Hvad er det, man kan lave forskellige ting med dem? Mere man bruger dem til noget mere end det. Du kan lave en enderkage, mener jeg. Er det ret cool? Alt det er jo helt sindssygt, det der. En... Jamen, jeg skal ikke lige have noget, det kommer ikke. Hvorfor du en enderkage? Jeg har prøvet at fikse det. Farmen, og den virker glimrende nu, må man sige. Ja, det er så at ses, mand. Men jeg tænker for, at der er rimelig mange endermans. Ja, det er det. Og de dør af et slag. Jeg tænker for, at vi ikke dør, så kan vi gøre det, at vi hopper i spectator mode. Det gør, at vi kan flyve op og se farmen fra oven, uden at vi kan interagere med noget af det deroppe. Vi kan ikke ødelægge noget. Nu skal vi se, prøver at sætte dig i... Hvad er det? Kom, Keen, han skal i spectator mode. Det er jo et man. Ja, når det kommer ellers, så kan du... Mange af dem dør jo også, ja, bare når de falder ned. Ja, det er fordi, der er lavet sådan, at der kun kan stå x antal endermans ved siden af hinanden. Hvis der står flere end det, så vil den næste dø. Nå. Hvor er det at sætte? Så ja. Okay. Jeg står. Kom i spectator mode her. Så er jeg i spectator mode. Prøv du at skrive, altså uden punktum, spec... Tater. Prøv sådan, ja. Game mode. Spectator. Unknown command. Nå, så prøv bare at skrive skråstreg game mode og mellemrum. Okay, super. Og nu er det. Så kan vi flyve op. Nu er det, man. Se på den for oven her. Oh my god. Den er udvidet lidt, ja. Crazy stor, den er nu. Endermændsen, de... Hvor er endermændsen henne her? Der er så mange nede under, at der ikke kan spawne flere lige nu, så vi er nødt til at fjerne nogle af dem, før der kan spawne noget mere. Men du kan ikke gøre det, når vi er spectator mode. Okay. Men du kan se, det jeg gjorde, det var, at jeg fandt ud af, at vores endermite, den var placeret for lavt. Jeg var inde og kigge på nogle guides, så den var placeret for lavt. Desuden glemte jeg at give den navn, det vil sige, at den ville kunne despawne, og det var måske også derfor, den forsvandt. Så nu hedder den Ananas Mite. Ananas Mite. Hvad hedder den så? Nej, det kunne hedde Alfred eller sådan noget. Og så er der noget vand rundt om her. Det kan endermanden jo ikke lide. Det vil sige, så går de den eneste vej, de overhovedet kan, og det er lige hernede i døden. Okay, men de kan ikke... Okay. Så falder det bare ned der, og så er der XP til Alien Gaming. Så går de bare hernede. Og så er de bare hernede alle sammen.
Oh god, der er bare sådan her enderman til noget. Ja, de har det godt dernede. Vi kan ikke tæmme dem. Du er nødt til at tæmme nogle af dem. Det er meget fedt, der er vand over det hele for at, det er for, at de ikke kan teleportere sig ud og stå et eller andet andet sted. Så lige nu, der kan de kun være derinde og dø derinde. Det er super smart. Det ser også mega fedt ud, sådan designmæssigt. Skal jeg bare lige have lavet en charning sted derinde, og så tror jeg, det kører du. Ja, ja. Det var en god idé. Så det her, det er en Enderman, de elsker Enderman Farm. Jeg tror, designet. Jeg har bygget det før. Men, men det er sådan, jeg vil bygge en Enderman Farm. Og det er for at få hurtig XP. Ja, det kan man se. Hva, og de her, der er hele vejen ned, det her rør, du har lavet her, ja, det er nødvendigt for, at de lander det rigtige sted, eller hvad? Og de er bare placeret med en bloks mellemrum okay. hele vejen ned. Og det er kun for at holde dem inde. Intet andet. Ja, ja, so nice, selv. Det er nice. Så nu den ved du, hvorfor vi lager navn. Det er for at få sådan en farm der. Det kunne vi ja, kun altså, gøre, hvis vi havde nakket dragen, eller? Vi kunne godt gå herhen, men problemet var bare, at måske på et tidspunkt kunne dragen bokke og flyve herud, eller sådan et eller andet. Så det er bare meget mere sikkert at nakke dragen. Så er der ikke noget problem, når du kommer tilbage heller. Nå, nej, nu ved okay. jeg. Ja, det er det. Det er mega cool. Du vil heller ikke kunne komme tilbage for den her verden uden at dø. Fordi portalen til at komme tilbage, den får vi kun ved at nakke dragen. Nå, det er derfor. Der var den. Ja. So nice. Den er mega fed, hvis I kan lide et mandhjælps Enderman Farm. Ja, giv så lige giv et like, like mand. Skriv, det var godt gået af Comkina Alien Gaming og bygge den. Åh, ja. Ja. Og så kan det jo være, at vi ses i et andet super fedt afsnit. Det gjorde vi altså godt, lige her på min kanal, eller på Comkines kanal.